Bidrag bliver at fortælle historien om en transformation fra stresset, presset, tvær køkkenchef uden fokus på sjæl og legeme til det diametralt modsatte. Indian Clubs er specielt gode til at skabe god balance mellem styrketræning og restitution. Jeg vil fortælle dig, hvordan du kan spise dig fra og forebygge skader, ledsmerter, irritation og overtræning gennem kosten. Jeg vil vise dig, hvor alsidigt og eksplosiv træning med en medicinbold kan være. I Movement and Mobility arbejder vi med at få større bevægelsesfrihed på alle planer. Jeg vil præsentere en række dynamiske og statiske øvelser, der hver især skaber større kropsbevidsthed, kernestyrke, fleksibilitet og balance. Jeg vil i denne workshop lukke dig ind i min CrossFit-verden og fortælle om træning, programmering, både for dig som er motionist og konkurrenceatlet.